Jeg har endelig fået sendt den video, som jeg har brugt. Jeg har klippet hele dagen på den i går, hele dagen i dag. Så i går, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har filmet til vloggen. Og det er sikkert bare, det er intet. Så jeg vil i hvert fald sørge for, at der bliver filmet noget i dag. Fordi jeg tror, i går der fik jeg i hvert fald ikke filmet noget rigtigt, så vidt jeg mener. Jeg har ikke redigeret det nu, det skal jeg gøre lige her om lidt. Nu er de lige ved at se den igennem og komme rettelse til den video, der skal op på Spørg Kasper. Jeg har været helt, jeg har bare, i stedet for at tage hjem til min mor, så har jeg bare været heroppe og redigere. Fordi der har jeg har ikke lige haft tid til at tage hjem. Så jeg har bare redigeret, det gjorde hele dagen i går, så jeg er godt lidt kvittet, kan man godt kalde det. Nu er jeg lige for noget at spise, og så ja, redigere videre, når der kommer rettelser. Så, vi er på vej op på hospitalet, fordi Mathias han skal have sin sting ud, han flækker ud. Kraftet med hele fingeren op her forleden. Det viste jeg også, det var rimelig nastigt. Men må vi lige prøve at se, hvordan den ser ud inden lige nu? Ja. Så lige skal. Har du følelser i toppen? Nej. Super. Nå, men det er sikkert blevet lavet rigtig godt nu, når han ikke kan mærke fingeren. Men det skal vi op og have ud. Så der lod jeg ham lige at gå med og være moralstøtte. Fordi selvfølgelig er Mathias en mand. Men det er altid godt at have noget støtte. Jeg har ikke bare, nu ligner det lidt mere en finger. Fuck, det ser dumt ud, mand. Ja. Så fik Matheui sin sting ud. Nu er du en hel mand igen. Ja. Og nu er vi på vej op til Kiwi for at Kiwi mad i. Wow, der er en, der har pengene med, bare. Har du seriøst sidestik? Ja, ellers vil jeg ikke sige det. Hvor langt er vi gået? Ikke, cirka 3 kæmpe, tror jeg. Nej, det har vi fandme ikke. Jo, der er bare... Jeg har ikke engang hatchet mit æg i Pokémon Go. Der er bare 2,5 derude. Nej, det er godt, du. Det må endda være, hvis han er kunne komme ud. Ja. Billig cola og frysepizza, så er vi fandme klar, mand. Så er der fandme hygge i aften. Af hvem kommer der, kommer der? Fars gris. Han har krølle på halen. Fars lille put. Hvad fanden er så? Lille put. Det gris. Ja, hey. Ej, det er bare noget at være fake, man. Altså. Den er ikke helt sort. Ej, den kan sagtens spise. Ja, der er sådan... Lidt her og lidt her, du kan spise. Kan sagtens spise. Er den ikke, at den er færdig nu, ikke? Kom, jeg glemte pizzaen, så den fik lige en time for meget. Og den kun skulle have haft 10 minutter. Det var ikke lige det, jeg havde forventet nu, når jeg skulle have aftensmad. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Klokken den er lidt over 1, og jeg skal til lidt i morgen. Så jeg vil sige hej. Vi ses i morgen tidlig. Hej.